et land, som fik 3 sønner. De store var nogle nørder, som ikke vil være bønder. De læste alle bøger og kunne dem udenad. De læste af sig selv, når de var i brusebadet. Den mindste blev lidt glemt, Hans var hans navn. De andre drillede ham og gav ham øgenavn. De måede ham til og sagde, han var dum. Klods han smilede bare og slog på fødeskum. Pludselig en dag var der bud fra slottet. Prinsessen skulle gifte, så en prins havde spottet. De store sagde, Hans, du må blive hjemme. Hende prinsessen kan du i hvert fald godt glemme. Familien må hente af de store fået. Det var den træls, det skulle være lige på den her måde. Men Klassen var der ligeglad og blev egentlig ked. Han fik en ny idé, han kunne ryge på sin skid. Alle høje råbte slåsset, her kommer jeg. Se hvad jeg har fundet, at den ikke var sej. Jo, men det er jo en krav, som er fuldstændig død. Hun bliver til grin for en prinsesse, spiser ikke kød. Det kan hun da lære, jeg har også en gryde. Og sammen med et mudder kan de træskoen syge. Brødrene lå og gav hestene et spark. Sammen havde sæd gennem kongens park. Ved den hede mumle brødrene sammen. Er det alt hvad I kan sige, sagde prinsessen til jer sammen. De to duer ikke, de er ikke min stil. Jeg vil have en amormand med buer og pil. Men Klodsen sagde imod, svarede kægt igen. Og hurtigt kunne han mærke, at han var mere end bare en ven. Prinsessen ville have ham, for han var så søren sjov. Nu manglede de bare at spørge hans far om lov. Og sådan gik det til, at Klodsen fik sin kone